Må jeg få jeres opmærksomhed? Velkommen til Roskilde Tri Siert. Det er en 5, 20 og 500, så vi nok ved alle sammen. 5 løb. Det er en ud og hjem. Og så er der 2 omgange på den såkaldte flyvrute. 2 omgange af 20 km. Og så tager vi de 500 meter inde i svømmehallen bagefter. Der er pauser imellem, og I har rigelig tid til, hvis I er hurtigt nok altså, til at komme fra A til B, altså fra løbet, ind og klæde om til cyklingen. I har i hvert fald et kvarters tid ved at skyde på. Vi har lige lidt problemer med at få vores tidsmåtte til at arbejde sammen med vores computer, så vi starter her inden for meget kort tid, håber jeg. Så hurtigt som muligt. Ja, og det flyver inden for 5 minutter. Og det er Morten, der starter vores tider, ikke? Det er Morten, der starter tiderne, så det er ikke noget med, at I alle sammen bliver bonget fra kl. 10 af. Så hvis vi rykker den 5 minutter, så er det det. Passer I lige på Morten, så tæller vi ned. Det bestemmer jeg. 5, 4, 3, 2, 1, go! Kom så, løb! Henrik Nielsen, du er 39 år, du har været medlem i Roskilde Tri siden 2010. Men i dag har været en speciel dag for dig, fordi vi har afviklet noget, der hedder IRT. Kan du fortælle lidt om det? Det kan jeg sagtens. Vi afholder her i Roskilde Triathlon Klub et triathlon-stævne, som afvikles bagvand. Det vil sige, at vi starter med løb, som er 5 km, så tager vi cyklingen, som er 20 km, og så svømmer vi 500 meter til sidst. Og det er derfor, den hedder en IRT i daglig tale. Okay, altså baglæns, men løber der jo ikke baglæns? Nej, dog ikke. Nej. Vi gør det mest af det forlæns, undtagen konkurrencen. Ja, okay. Der er også noget med, at det er ikke noget med bare at komme først og kortest muligt osv. Man konkurrerer med sig selv, men der er ikke noget med indbyrdes konkurrence den dag her. Nej, vi har ingen præmier til nummer 1, 2 og 3, og jeg tror, vi er en af de eneste konkurrencer, som bliver afviklet. Og det er netop for at få de helt nye med, og sådan, så de får et trygt stævne og sådan, ligesom kommer ind i det. Og så vi har ikke skiftezoner, fordi det er meget stressende med skiftezonerne. Derfor har vi en pause på op til 20 minutter imellem de forskellige discipliner, hvor folk de kan komme ind og få skiftet tøj og få sådan gjort sig klar til den næste ting, og så sat sig sådan mentalt op til det. Ja, ved skiftezone, der forstår man så altså skifte fra svømning til løb eller til cykling. Ja, altså på ordinær triathlon-konkurrence har, altså der kommer du op af vandet og har det, man kalder for et T1, som er første skift, hvor du skifter fra vandet af og så til cykeldelen. Ja. Og det er så den, vi springer over her for at, ligesom at give de nye begyndere, både klubmedlemmer og folk, der kommer udefra og gerne vil prøve noget, altså prøve sporten, for at de kan gøre det stille og roligt, uden stress og ja og glemmer det ene og alt det andet der. Ikke? Som mentalt altså meget mere afslappet. Meget, meget. Og uden konkurrence. Ja, altså de præmier, som der engang er, det er lodtrækningspræmier, som kommer efter, som vi har lokale sponsorer på. Ikke? Det, som I har afviklet i dag, hvor mange var der med? Vi var 42 i dag. 42? Ja. Og det har vi ligget på sådan de sidste par år. Det er andet år, jeg afvikler det, eller står som
som arrangør på det. Ja. Og det har vi haft de sidste par år. Ja. Altså, der er et par enkelte, som udgår, så tallet er lidt højere. Men at gennemføre det har vi 42 på nuværende tidspunkt. Ja. Nu så jeg jo, da vi begyndte, at der var noget tidtagning, men det var for, at den individuelle udøver kunne se, hvor langt han eller hun var om, at de forskellige discipliner. Det er korrekt. Altså, vi har jo tidstagning på alle tre, selvom det kun er en for sjov konkurrence i dag. Så har vi tid, sådan, så de forskellige kan gå ind og se, hvor ligger jeg. Fordi der er jo også nogle af dem derude, som kører meget stærkt, og så stadigvæk tager tingene meget seriøst, og skal helst nå at ligge på de forskellige snit på tingene. Ja. Så derfor er der tidstagning, og som vil blive sendt ud, og så alle kan sammenligne sig. For det er jo altid sjovt at kunne sammenligne sig med de andre, hvordan man har ligget på dagen. Ja, selvfølgelig. Nu så jeg nogle af dem, de kørte der meget stærkt. Hvor meget kommer det op i fart? Jamen altså, vi har nogle enkelte, som ligger og triller omkring de 40 km i snit, og det er meget, meget stærkt. Det er faktisk rigtig stærkt. Ja, altså de ligger lige der omkring. Vi har jo også nogle DM-folk og nogle andre rigtig dygtige mennesker med. Ja, okay. Når man nu har så mange med, for eksempel til cykling, ikke sandt? Der må også være et sikkerhedsaspekt med. Ja, vi har jo nogle sikkerhedsprotokoller, som er udstukket fra Dansk Triathlonsforbund, som selvfølgelig er læst igennem og udført, og så har vi udfyldt en sikkerhedsprotokol, som er godkendt af Triathlonforbundet. Og så har vi jo nu har den her konkurrence eksisteret i 10 år, der har vi jo finpudset den hver år, og det vil vi også gøre i år, spørge, og hvordan har ledet, som der er ting, der skal ændres og sådan noget. Så vi hele tiden får optimeret sikkerheden, fordi det er absolut det vigtigste derude. Ja, fordi der er jo meget med mennesker på landvejen, der har fart på, og så er der bilerne også. Hurtigkørende cykler eller løbere. Det er korrekt. Altså, vi har jo nogen, som kører meget, meget, meget stærkt, og de bruger ingen tid på at orientere sig. Derfor, hvis man kigger på et kort og ser for eksempel cykelruten, så vil man lægge mærke til, at vi kører højre om hele vejen, så alle højre sving er højre sving. Sådan, så vi ikke skal krydse vejbanen på noget tidspunkt. Og det er sådan set derfor, at den er lagt i den rute, som den er, fordi at det er det mest sikre, vi kan gøre for folk, så er de forkørselsret. Ja, det er klart. Det gør det jo væsentligt bedre. Nu da I startede løbet, der havde I en cykel til at køre foran. Altså det rigtige løb. Ja, altså på løbedelen, der har vi en, som kører foran og viser ruten for forreste løbere for at pæse ham lidt. Og altså, han ligger jo selvfølgelig i en god afstand af en 20-25 meter foran ham. Og så for at få ham rigtigt ud på ruten, og så følger de andre jo så bare med, ligesom en myretue. Og så kører han så også med tilbage, og så sætter han dem af, at der er et stykke cykelsti, hvor de er i sikkerhed igen, når de er på cykelstien. Og så kører han ud, og så fanger den bagerste løber, og tager vedkommende med hjem, så vi er sikre på at få alle sikkert med hjem igen. Ja, det lyder fornuftigt i hvert fald. Nu er du jo også aktiv triatlet, og du har lavet 3 Ironman, eller Ironman må det vel hedde. Alle sammen Copenhagen Challenge. Det er korrekt, ja. Hvornår er det, de kører det? Det er august måned? Det er samme weekend omkring den 18. august, at de kører Challenge Copenhagen. Den fulde Ironman-distance, ja. Hvor mange samler det? Et par tusind. Tak skal du have. Der er også noget ved, at du arbejder på at gøre noget, der er endnu mere anstrengende. Jeg kæmper lidt med at få en tredobbelt Ironman på CV'et. Og det kræver lidt tid og lidt forberedelse. Ja, må dog ikke, det gør. Så, men det er lige med, vi havde et stævne i Danmark, som desværre blev aflyst på grund af på grund af sikkerhed, som ikke kunne godkendes på grund af noget bustrafik og noget. Ja. Så den blev skudt, så lige i øjeblikket ligger jeg og fedter lidt imellem et par forskellige løb, hvad for et af dem jeg skal deltage i. Men jeg arbejder meget hårdt på at komme til at køre en tredobbelt Ironman, som er mit ultimative mål. Ja, det må det da være for en tredobbelt. Hvor lang tid skal det være mellem hver? Jamen, du kører alle 3 træk. Du svømmer først de der små 12 kilometer, og så cykler du de der 560 kilometer, og så løber du de 3 marathons, altså 126 kilometer i et hug. Tak skal du have. Kan kroppen virkelig holde til det? Højst sandsynligt ikke, men du prøver. Ja, altså jeg vil gerne prøve forsøget. Og grunden til, at jeg tager den tredobbelte, det er så på grund af, at jeg mener, det er der, at jeg kan presse min krop til det yderste, uden søvn. Altså uden at have behov for at ligge og sove. Så hvis jeg kan gøre det på små 40 timer, så vil jeg være meget, meget glad og tilfreds. Det vil sige 40 timer i et hug? I et hug. Hvor du
er i gang hele tiden. Altså Hele starter tiden? med at svømme. Der er ingen, altså, jeg bestemmer jo selv, om jeg vil lægge mig ned og sove en time eller 2. Ja. Men det er jo ikke derfor, jeg deltager. Altså, Nej. jeg deltager for at køre det hele og køre det i hug. Jo, jeg tænker også på sådan, det er ganske almindeligt menneskeligt, du skal have noget at spise. Der er jo nogle... Når det er sådan lange distancer, er ruterne ikke ret lange. Nej. Det vil sige, at der er et forplejningstelt for det meste på ruten. Og på den måde. Og det enten løber du, eller cykler, eller svømmer du så igennem. Og mange gange gør man det, at på svømningen svømmer du nogle omgange, som ligger på mellem 500 eller 1000 meter, men hvor man så krydser stranden hver gang, altså, eller kommer ind på lav vand. Ja. Og så har du ret til, når du kører på så lange, at have nogen, der står med noget væske eller noget mad til dig, også på svømningen. Ja. Det er jo alligevel... Altså for de rigtig gode, de svømmer på 3 timer, ikke også? Men ellers andre ligger op til 6 timer for at svømme alene, ikke? Og du kan ikke klare dig så længe uden at få noget forplejning. Det kan man ikke, fordi der bliver brændt rigtig meget kulhydrater af blandt andet. Det må man sige. Og fedt også går fra. Ja, især fedt. Altså kulhydraterne slipper op i løbet af 2 timer, ikke? Ja, de forsvinder bare. Det ja. Så det er fedtet, man kører på, når du kører så ekstremt. Ja. Hvad med sådan noget som toiletbesøg? Det er også indkalkuleret i, at man kan. Der er jo toiletvogne derude og sådan noget, men de fleste triatleter sådan på de distancer og fra jernvanddistancerne deroppe, at de lader vandet, sådan, som det nu engang er på cyklen, eller i løbet, eller i vandet, ikke? Mens er vi i gang. Ja, okay. Sådan, ja. Jamen, jeg vil da håbe, at du får trænet dig op og får genført din drøm om at klare sådan 3 i træk. Jamen, jeg skal gøre mit allerbedste, og tak skal du have. Hvornår skal det begynde? Jamen altså, jeg skulle have kørt her sidst på efteråret, men den ligger lidt usikker, om det så bliver til efteråret, eller om jeg bliver nødt til at trække den et år. Men det bliver inden for den næste års tid, at jeg skal køre den tredobbelte som mit hovedmål. Hvad nummer har du? Nummer? 14. Sådan. Startnummer 4. Så kommer der en mere, Louise. Det er godt ud. Nej, grøn! Det er god maratonstil, det der. Nummer 2. Annette, kom så, det sidste. Startnummer 15. Henrik Andersen, du er 52 år og har været medlem af klubben af Roskilde 3 siden 1990. Men i dag der er du foruden selvfølgelig at være aktiv triatlet og bestyrelsesmedlem, kasserer endda, så er du på landsholdet i noget, der hedder Age Group. Hvad er det? Jamen det er jo, at os, der bliver lidt ældre,
Ja, det bliver faktisk lidt nemmere at få nogle gode resultater, jo ældre man bliver, fordi der er nogen, der falder fra efterhånden. Og så er jeg så nået dertil i min alder, at jeg er blevet udtaget til Age Group landsholdet. Det er nu ikke noget, jeg har draget mig så meget nytte af, fordi det er desværre ikke sådan, at alt bliver betalt. Så hvis man vil til stævner rundt omkring i verden, så skal man selv betale. Man får en lille smule tilskud, men det er ikke meget. Ej, det er jo surt, at man ikke får det hele med. Ja. Men du er i hvert fald aktiv triatlet. Men i dag er der noget helt andet, fordi vi tager den omvendt bagfra og i stærkt reduceret form og kalder den IRT. Og hvad går det så ud på? Jamen det går ud på, præcis som du siger det, i den omvendte rækkefølge, så også fordi vi er lidt tidligt på sæsonen, det er et af de første stævner, der er i landet, så starter vi med at løbe, stopper uret, giver god tid til at klæde om til cykler, giver god tid til at klæde om, og så svømmer vi til sidst. Og distancen er også til at holde ud, for vi løber det i 5 km, vi cykler 20, og vi svømmer 500 herinde i svømmehallen. Det lyder jo umiddelbart voldsomt for en, der er så utrænet som jeg er. Men jeg kan se, at I har klaret det i ordentlig fin stil. Der har været mange ældre end mig også, og der har som også været plads til jer, det er jeg sikker på. Ja, vi skulle bare træne lidt først. Det er en god idé at træne lidt først. Ja, det vil jeg tro, ja. Så bliver der for meget med, at vi skal køre sport, ikke? Det er ikke noget, I sådan kan gøre hele året rundt. Der er noget med sæson. Hvordan klarer I det? Jamen, vi satser jo lidt mere på svømning om vinteren. Ja. Fordi der må vi nøjes med at svømme i svømmehaller selvfølgelig. Og så er det ikke så nemt at komme ud og cykle. Så det klarer vi med indendørs cykling, også kaldet spinning. Men det er en god tid om vinteren at satse lidt på sin svømning og bygge svømmeformen op. Svømmeformen er også svær at lære. Der er meget teknik. Så der er vinteren et godt tidspunkt at finpudse teknikken lidt til sæsonstart. Og det her er noget af det tidligste, vi har. Ja. Nu har jeg jo lige talt med en af svømmetrænerne. Ja. Og han var vældig glad for at arbejde sammen med jer, selvom I er væsentligt ældre end ham. Og det er jo dejligt at høre, at det går så godt. Ja. Løb, hvordan med det? Det er jo også en del af det. Og løb er jo det nemme af det, kan man sige, for det er jo bare skoene, og det foregår tit fra ens egen hoveddør. Jeg vil selvfølgelig altid anbefale, at man mødes med nogen, og i klubben der mødes vi om torsdagen og løber sammen. Og ellers så passer man det ind i løbet af ugen, når det passer en bedst selv. Nu har jeg jo set nogen, der tonser derud af det om vinteren, også i kulde og regn og slud, og jeg ved snart ikke hvad. Det kan du formentlig også så. Helt sikkert. Ja. Det er ikke med helt den samme glæde, det må jeg indrømme. Nå dog, det er altid noget. Det er ikke så sjovt at komme ud og løbe, når det er vinter. Men når man tænker på, at sæsonen kommer, når det bliver sæson igen, så er det vigtigt at holde sig i gang. Ja, så du kan overvinde klisteret på sofaen? Ja, som oftest. Som oftest, ja. Jamen, du træner vel sammen med nogen, gør du ikke? Jo, ikke altid, men mindst et par gange om ugen træner jeg sammen med nogen. Ja. Og så putter jeg lidt ind imellem. Ja. Hvor meget træner du i grund på sådan en uge? Det bliver hurtigt, når det er sådan, at sæsonen starter, så er vi hurtigt op på 2 timer om dagen i snit. Ja. Det vil sige, at vi snakker altså 14 timer cirka om ugen. Ja, det er jo ret meget. Ja. Men på den anden side, før et større stævne eller før en triathlon, der skal du også sørge for at pike sådan lige på det tidspunkt, hvor det sker. Så trapper man altid lidt ned. Så jeg lavede for eksempel ikke noget i går. Nu er det her ikke noget stort stævne eller noget vigtigt stævne, men alligevel synes jeg, at jeg skal jo være lidt slappe af en gang imellem. Så i går, der holdt jeg en pause. Ja. Og nu det her, det er jo... Altså, man skal ikke sammenligne det med en triathlon. Det er jo væsentligt mindre. Ikke. Nej, det er væsentligt mindre, så derfor kan man lettere tage det med ro. Men jeg har et stævne igen på søndag. Javel. Så derfor passede det her ganske udmærket, og så vil jeg træne lidt hårdt et par dage, og så vil jeg slappe lidt af sidst på ugen. Ja. Hvordan holder kroppen til al den træning og de store stævner? Ja, man skal selvfølgelig lytte til kroppen, og det kan da også være et problem af til, specielt når man bliver lidt ældre. Men det vigtigste er selvfølgelig at lytte til kroppen, som du siger, fordi den kan ikke klare det hele. Nej, og man skal så blive ved at træne. Og man skal helst ikke holde for lange pauser. Ja. Men man er selvfølgelig nødt til at navigere, og det er selvfølgelig en af kunsten, det er faktisk at navigere udenom skaderne, fordi det har du helt ret i, det er kunsten i sig selv også. Og en af de vigtigste ting, når man kommer op, det er jo mere end da for de unge, det er at varme op, før man går i gang. Helt sikkert. Ja. Det er vigtigt. Nu har I jo nogle aktiviteter af forskellige slags. Løb og cykel og svømning. Har I andre aktiviteter? Nej, de næste ting, de dukker ind under det sociale samvær. Man kan sige, det vi måske har, det er, at når det er en rigtig triathlon, så er det vigtigt, at man skifter hurtigt, for der bliver uret ikke stoppet. Der er, når vi starter med at svømme, så starter uret, og uret bliver først stoppet, når man løber over målstregen efter løbet. Så der har vi skiftet
Ja, Og det træner vi også nogle gange, hvor vi mødes. ja, Og så som oftest er det med, at vi løber hen til cyklen, kommer hurtigt på cyklen, ja. kommer hurtigt ned i cykelskoene. Og så øver vi at stille cyklen og komme hurtigt ud af cykelskoene og cyklen og komme ned i løbskoene og ud af løb. Ja, det er noget med, jeg har set det afgive fjernsyn. Jeg er jo ikke stor sportsmand eller noget. Men jeg ser, hvordan man drøner fra svømmebassin eller fra havet, og så er det altså løbende striptease, og så kommer man ud den anden ende med på ryggen af en cykel. Ja, Og så er det ellers derudad. Det er en god idé at træne også. Ja. Det der med, når man har svømmet, så har man ligesom brugt overarmene, Ja, og så skal man lige pludselig have gang i benene. så skal man have gang i benene også, ja. Og når man så har cyklet, så har man haft lidt for meget gang i benene, og så er det faktisk rigtig svært at løbe lige pludselig. Ja, jo, men der er jo også noget med en tørdragt, den klæber til kroppen, så den er svær at krænge af igen. Det er ikke nemt. Det er selvfølgelig ikke umuligt, og det er også noget, man bør træne faktisk. Ja, ja. Og et godt råd er her, at man tager den af så hurtigt som muligt, Ja. hvis man er så våd som muligt i Ja. kroppen. Så man skal ikke give sig for lang tid. Nej. Nu sagde jeg tørdragt, det er vel en våddragt? Det er rigtigt, det er en våddragt. Ja, okay. Den er våd. Indvendigt også. Hvis man nu vil være med i sådan noget der, hvordan gør man så? Jamen, så melder man sig ind i en triathlonklub. Bare sådan? Ja, Okay. vi tager selvfølgelig et årligt kontingent på Kontingent, ca. ja. 1.500 kroner, og så er Ja. man med i vores klub. Ja. Jeg har noget her, der er noget betaling via et klubmodul. Hvad menes med det? Jamen, det er de fleste klubber i Triathlonforbundet, og faktisk også mange andre idrætsforbund eller idrætsklubber i landet, er tilknyttet noget, der hedder klubmodul. Der holder vi styr på medlemmerne, og vi opkræver kontingent den vej igennem. Nå, altså en slags PBS, som man vil sige. Ja, Så, men det er sådan en hjemmeside, hjemmesiden er nu også bygget rundt om klubmodulet, og Ja. det er rigtig, rigtig smart. Det er først for nylig kommet til triathlon, men det har eksisteret i mange år til tennis, hvor man også bruger det til at booke baner og sådan noget. Det er ekstremt velfungerende. ja. Er der noget med, at man kan få sådan nogle prøvetimer for at se, om det overhovedet er noget? I to skal selvfølgelig også være velkommen, men du har helt ret. Man kan sagtens komme og få lov at prøve. Vi plejer at sige, at man er velkommen et par gange, Ja. for at finde ud af, om det er noget for en. Og man er helt sikkert velkommen til at både komme til en løb og en cykling og en svømmeplads, ikke? Ja, vel ja. Og det er så en medlemskab, og det er uforpligtende. Helt sikkert. Sådan, ja. Glimrende. Men I gør også lidt reklame for jer selv, fordi I har en hjemmeside. Vi har en hjemmeside, ja. Ja. Og der er også noget med en Facebook. Og på vores hjemmeside, der er en link til Facebook, fordi efterhånden så kommunikerer alle mennesker jo via Ja, Facebook. det går frem og tilbage. Ja, så den Ja. bruger vi flittigt. Ja. Rigtig flittigt. Og folk er søde til at lave opdateringer på Facebook, når de er ude at cykle, så bliver der lige taget et billede. Og så kan dem, der ikke kom ud af sofaen den dag, se, hvor cykelturen er gået hen. Hvor meget de har gået glip af. Præcis. Ja, ja. Hvad er så det næste større projekt? Jamen det næste, ikke store projekt, men det vigtige projekt, det er på søndag. Ja. Fordi der starter en DM-serie op i Danmark, som løber over 3 afdelinger. Og første afdeling er altså i Haslev på søndag. Det er en ganske lille en, der faktisk er lidt mindre end denne her. Der skal vi kun svømme 400 meter, Ja. cykle 18 og løbe 4 kilometer. Ja. Men der bliver uret altså startet, når vi svømmer, og slutter, når vi kommer ind på løbeturen. Jo, for man må sige, at det i dag, der var jo måske godt nok en tidtagning, men det galt ikke bare om at komme først. Det galt om at være med, have det sjovt og deltage. Fuldstændig, Sandt. helt sikkert. Men på søndag, der tækker uret. Ja, det gør det. Ja. Hvornår kommer så en af de rigtig store triathlon? Altså en helt Jeg holder triathlon? mig mere til de lidt kortere distancer. Ja. Jeg synes simpelthen, det kræver, nu siger jeg, at jeg bruger et par timer om dagen, men hvis man vil køre de lange distancer, så kræver det endnu mere. Ja, det tænkte jeg nok. Så det længste, jeg kommer ud på, det er det, vi kalder OL-distancen, Ja. som minder lidt om den kvarte distance på en hel Ironman, men OL-distancen er altså 1.500 meter svømning, 40 cykling og 10 løb. Det er min favoritdistance, og Ja. det hænger lidt sammen med, at jeg er lidt bedre til at svømme end til de andre discipliner. Og her der er på OL er svømmedistancen opprioriteret en lille bitte smule. Så man gør det, man er bedst til. Vælge Ja. sig lidt frem. Men gør det er jo man. også fair nok. Bestemt, det er Ja. en del af det. Ja. Ja.
Nu har jeg skrevet her, at du er medlem af klubben siden fødslen. Og faktisk så blev du født i Fredericia under Jernmanden 1995. Hvordan skal det forstås? Jamen, jeg var den første i min årgang, der kom i mål der, jo. Nå, på den måde, ja vel ja. Okay. Så min far og min mor skulle ned og se på det, og min mor hun var gravid, og så skulle hun på hospitalet der lige den dag, og så kom jeg ud. Ja vel ja. Altså en vandfødsel næsten. Det kan jeg godt kalde det for. Hvordan er det at være ungdomsmedlem i sådan en klub som IRT, hvor der er så mange ældre, der er meget ældre end dig i hvert fald? Jamen, man vender sig hurtigt til det, og ungdommen her, vi er også for mange nye ungdomsmedlemmer på det sidste. Så det er en god ting at have nogen, som også bruger samme sprog som en selv, hvis man nu bruger ungdomssprog, ikke? Så er jeg også, min lillebror har også, han er jo 1,5 år yngre end mig, så jeg har jo nogen også. Jamen var der ikke nogen adgangskrav, man skulle være mindst 18 til at være med i sådan noget som for eksempel Challenge Copenhagen-stafetten? Ja. Men du kom ind på dispensation? Det gjorde jeg. Ja, det er så jeg godt klaret. Hvordan gik det så? Du var med som 14-årig, kan jeg forstå. Første år, det var for at prøve det, og det var en fantastisk oplevelse. Altså noget helt andet end Roskilde Vikingsvøm, som jeg også titter til, som også er en fantastisk oplevelse. Ja. Men det her, det var sponsor og mange mennesker og udlandske klubber, og det var fantastisk at være med til. Ja. Vikingsvøm, siger du. Er det sådan noget vinterbadning, eller hvad er det for noget? Det lyder lidt sådan, men det er simpelthen fordi, at vi svømmer over fjorden her starten af sommerferien. Ja vel, ja. Okay. Der kommer også mange, og jeg er jo medlem af Roskilde Svømning, og det er dem, der står for det, og det er blevet meget mere populært her på det sidste år. Vil det sige, at du svømmer over fjorden? Er det fra Wien til Roskilde, eller hvad? Ja. Så man følger jo bare domkirken hele vejen, så er man der. Ja, okay. Hver gang man kommer over for at få luft. Ja. Der var den. Ja. Det er lige stræk 2 kilometer. Nej, 2,5 tror jeg det var. 2,5? Ja. Hvor lang tid er om det? 30 minutter. 30 minutter om 2,5. Nu skal jeg lige regne. Det er 5 km i timen. Det er jo sådan en almindelig gang. Det er så absolut da godt klaret. Er man så ikke temmelig kvæste bagefter? Altså det værste er, at man har en våddræk på, så ens underarme, så jeg kom op, jeg kunne ikke løfte armene på den hånd. Nej, det kunne du ikke. Var det brystsvømning eller crawl? Nej, crawlsvømning. Crawl, ja, okay. Så det er hårdt. Ja, det kan jeg forstå. Så du har været med, siden du var helt lille. Ja. Og du har endda deltaget i Challenge Copenhagen-stafet hele 2 gange. Ja. Det sidste år, det var mit topår, må jeg da sige. Jeg har aldrig oplevet, at det gik så godt for mig. Ja. Hvad er dit næste store projekt? Ja, men nu ser jeg frem mod, hvad der har DM på langbane for elitesvømning. Langbane, hvor meget er det? Det er det dobbelte af det her. Javel. Det er 50 meter. 50 meter, ja. Altså den, der kommer først simpelthen. Ja. Aha. Ja. Jamen ved du hvad, jeg vil ønske dig rigtig held og lykke med det. Og nu skal du i, jeg nær sagt ilden, men det er jo ikke rigtigt, du skal i vand om lidt. Ja, det er rigtigt. Så held og lykke med det. Jo, tak for det. Tak, fordi du vil være med. Slet.